Velkommen til Kystlupvending på Fiskeris YouTube-kanal. Jeg skal her til aften binde en flue, som er en, ja, hvad kan vi kalde det? Det er et mashup mellem en kårbasse og kårflammen. Så jeg vil starte med lige at lave det, der skal ligge under kobbermylarrøret. Og hvorfor så det her mashup her? Jo, jeg læste en bog her forleden, hvor der faktisk stod, at der var nogen, der havde haft stor glæde af det her mashup her. Tænkte jeg, den napper jeg. Lad os da prøve at binde den, og lad os se, hvordan den bliver. Og det så da lidt anderledes ud, end man var vant til at se begge fluer, men jeg kunne da godt se noget idé i det i hvert fald. Og det var så det. Så tager man bare lige sit myldrerør lige og får det sådan fra hinanden, så det bliver lidt spraglet. Sådan. Så skal vi simpelthen have den der dubbing, som jeg bruger til mine kårbasser. Og det er en Angel her dubbing. Og den gør jeg lige klar med, så jeg lige kan få noget i dubbing twisteren. Og det er jo selvfølgelig dubbing twisteren fra CF. Den. Hvis du bruger meget, laver mange dubbing løb, så gå ud og køb der sådan en, fordi det letter dit arbejde ufattelig meget. Den er bare så federe end de der billige nogen. Jeg har prøvet de billige, og jeg bruger dem aldrig mere. Det er simpelthen så herre fedt at bruge den her CF'en. Der er bare en forskel på pris. Sådan. Og så sætter vi lige den dubbingklemmen også fra CF. Det er jo også bare super godt. Det er dejligt at bruge noget værktøj, der er i orden. Jeg har mange gange købt bare det der billige noget, men det holder bare ikke. Jeg tror, man kommer til at bruge lige så mange penge, hvis man køber de billige, som hvis man bare havde købt en af de dyre fra start af. Og så er der bare langt mere levetid på de her CF'er. Og så skal vi lige finde ud af, hvor langt vi skal op. Det er der. Og som du kan se, så bliver det sådan lidt sådan en pjuskebasse. Så tager man ellers bare lige sin dubbingbørste og får det børste lidt ud af det her. Så kan man gøre to ting. Lad det være, som det er her. Eller man kan nedklippe den ligesom kårbassen af den version, jeg laver. Så derfor, jeg klipper det i hvert fald lige lidt ned. Men nogen vil gerne have den helt ud, hvor den ikke er nedklippet. Sådan. Og så tager man lige og nuller det her bilarrør.
Klar, ja. Brauche ich einen Händler, Digga, Ständer, also, es geht hier schon ein paar Bäume. Hier mein Rund. Was will ich? So, na, und der. Oder Enten ohne Schild, das dreht auch an die. Sondern, was sagen wir, die Leber holt her. Oder, tja, ich will die Leder, die her. Du ging her. So. Oh, ich nicht so lange her kaputt. Ja. Så kan man helt fint herinde lige lave sit hovedafslutning. Sådan. Skal vi bare lige have lidt af twisteren her. Sådan der. Så er kobber flammebassen færdig, bundet. Den skal selvfølgelig lige have lidt lim herhen. Jeg håber, at du har ladt dig inspirere den her. Måske får lyst til at binde den. I hvert fald så er der rigtig mange kystflue bindevideoer inde på affiskeri.dk's hjemmeside under fluer. Og så kan du vælge kystfluer, der er sågar også laksefluer, du kan klikke ind på. Og så som jeg har haft gang i nogle år, så er der selvfølgelig også månens lakseflue til Mandalsølven. Så der er rigtig, rigtig mange bindevideoer af fluer inde på fiskeri.dk's hjemmeside, som du kan lade dig inspirere af og bruge ved dit fluebindestik. Jeg håber, at du har nydt det. Ha' en god aften. Hej.